Ella ve otra. Está oscuro ahora. Jeg er på vej ned, bare for skyld. Jeg gør mig simpelthen ikke, om vi gør det. Esto es la pista del ascensor. Esto es una itinerante. Si hay nieve puedes pasar, si no hay nieve no puedes pasar. Esta pista no la piso. Nej, det er jeg ikke. Eller, jeg kan slet ikke bremse, Sigurd. Jeg kom til at køre ind i en. Jeg knaldede lige ind i ham. Så er den knaldet. Jo, det gjorde jeg. Det kan du bare tro, jeg gjorde. Det er godt, der ikke skete noget med det. Ja, det tror jeg, han grinte. Nogle af hans venner kiggede også, de grinte også. Jeg kunne ikke bremse, jeg kunne ikke gøre noget. Og jeg sagde, ja, det var rigtig dårligt. Det var en rigtig træk sidste gang, jeg lige fik der. Después en el vídeo le pasando por leche la granada. No. Ja. Esa parada ahí, que se ve tan llanica, Rol, Luis, y Luis Parada. Y aquí, esta de aquí, esa es más empinadilla aquí donde está la cepilla.